var springgymnast som barn og har revet det forreste korsbånd over. Har gået i nogle år, fordi vækstlinjerne skulle vokse sammen, eller færdigudviklet. Jeg har været til mange forskellige fysioterapeuter, jeg har prøvet træninger og læger og lignende. Og har sidst fået at vide, at der er ikke noget at gøre for mine knæ. Og lægerne afslutter det bare der og siger, at det kan være et nyt knæ, det kan når være du er gammel nok. Okay. Mm. Til hverdag der er det typisk sådan noget at gå på trapper på arbejdet, når jeg står med patienter og skal hjælpe dem i gang efter operationer, så er det hårdt at skulle ned på hook og squat og den slags ting. Ja. Altså, ja. Alle de der lidt store fleksioner af knæet, det fremkalder smerter. Okay. Og stivhed, altså det føles stift at komme ned, og det samme med at komme op igen, så er det hænderne på for at komme op. Jeg kan se, når jeg kigger sådan umiddelbart, så den er ikke fuldstændig strakt. Er det med vilje? Det her, det er, hvad jeg kan. Det er niver, sådan ligesom. Okay, det kigger jeg på. Og så nævner du trapper og squat. Skal vi lige se en enkelt squat her? Ja, okay. Prøv lige at stå og give hende lidt balance. Er det grænsen, eller? Ja. Hvad sker der? Det spænder bare, altså, så man ikke kan forsere den længere. Okay, så det, vi tager det som grænsen. Og det næste, jeg vil sige, det er at gå op og ned ad trapperne. Som om, at bevægelsen ikke rigtig fungerer optimalt, om der er noget, der ligesom skuer eller begrænser. Så går det ondt, når du lægger vægt på den på vej nedad? Det ryster rigtig meget i knæet, når jeg går ned. Altså. Bare gå ned lige det sidste trapper der, og så kom op igen. Bare fortæl mig, at det kører. Så begynder det at gøre ondt medialt og antallet. Okay. Belastningen i, når jeg kommer fra flekteret til at skal løbe mig op. Så kan du mærke det også? Ja, og det er også lidt skurende. Okay. Så lige prøve at kigge på det. Så vi kigger på knæbevægelighed, og det er det, vi er interesseret i første omgang. Maksimalt. Sådan. Og det er ligesom den grænse der. Ikke? Den er også på hver for minister at tage et stykke af ministeren her, en stor del af medial minister, men den kan bøje. Hvis vi skal sammenligne flexion her, så kan vi holde det her ben. Det er derfor, at der sokken af, den klistrer bare til bunden. Og så kan jeg sige, bøj det her knæ, indtil du begynder at få smerter. Jeg får ikke smerter, men jeg ryster, jeg kan ikke mere. Du kan ikke mere. Og hvis du tager fat med hænderne, og så siger, hvor meget du er villig til at skubbe den den vej. Det er der. Ja, og her har vi et visual mål. Okay? Det er ikke som videnskabelig test, men I kan godt se, at der er visual mål. Og hvorfor er det godt? Det er godt for patienten at se. Vi kan måske måle det og give en eller anden grad, men det ser ikke patienten noget som helst. Og en af rotationen er den her, det vil sige, at du skal komme rundt med hænderne herovre. Og så jeg laver min mobilisering, og så kan du se om det er okay. Og så bøjer du, hvis det er. Du kan fortælle, hvad du mærker. Han føles stadig fast. Fast. Gå igen. Og så vi prøver igen. Det føles stadig fast i. Okay, kom igen. Og nu skal man lige prøve det nogle gange, før man opgiver det. Er det det samme? Ja. Okay. Hånd bag ved knæet her. Og min hånd på forsiden af tibiaen, så du gør det her. Er det her okay? Ja. Tag fat i det. Og så bare. Okay. Der sker en ændring med det samme. Ja, kom igen. Den gør ikke ondt nogen steder, men den føles stadig, sådan, som om der ikke er så meget plads i livet. Okay, nu er der åbenbart plads, siden det kommer så langt. Ikke? Så det er det, vi gentager. Skal vi gøre det? Ja. Okay, kom igen. Og gå med frem, når I mobiliserer. Ikke? Jeg bliver ikke stående herude. Kom igen. Og træk til. Fordel ved det her, at patienten også kan se ændringen. Det er ikke noget, der foregår bare i knæet. Det er hele systemet også. Vi er klar over, at der er den ændring. Og jeg behøver ikke være mere i første omgang, og så reteste det samme bevægelse, den fast, og så bøj den her. Okay. Hvor lang tid siden den har været der? Det
det en af lang tid siden, tror jeg. Siden du opererer sandsynligvis. Gør det en gang til. Og så aktiv. Så gør det aktiv først, alt hvad du kan. Der, og så skub det sidste. Full range. Okay? Hvad tog det? 2 minutter, 2,5, 3. Lad os sige 10. Det er ingenting. Extension. Er det okay der? Så jeg holder, laver det samme blad, og så siger skub til mig. Helt. Og op igen. Hvordan føles det? Hvorhen? Ind i lederen. På bagsiden. Jeg kan ændre min blad en lille smule. Hvis jeg laver en lateral blad. Værre eller bedre? Bedre. Er det bedre? Hvad? Den lever ikke længere. Okay, så lateral blad og pres. Pres det. Er det okay? Ja. Og pres igen. Prøv at straffe den igen. Du må gerne fortælle. Altså, den bliver ved med at sådan, ligesom sidde og nive herinde, men jeg kan se, at jeg har lidt mere bevægelse. Du har lidt mere. Og så tænker du mere på ydersiden her? Ja, det sidder sådan inde i ledet på en eller anden måde. I dybden? Ja. Okay. Du må gerne fortælle, hvad du mærker. Det skurer lidt, når jeg kommer ned, men jeg kan ligesom komme forbi den der. Okay. Arbejder bedre, kan jeg mærke. Den fungerer bedre? Ja, den fungerer bedre. Det føles ikke stift længere, men der er stadig nogle smerter. Okay. Men det er første gang, du får en mobilisering, ikke? Ja. Okay, det er fint. Så jeg trækker den her vej nu, ikke? Det er lateral vej. Og så siger jeg, kom ned med knæet. Okay? Og så pres op. Og slip. Pres op. Helt op. Og slip. Glide er der hele tiden. Kan du mærke forskel? Ja. Kom op. Så prøver jeg den her retning. Er det her okay? Ja. Lad den hvile der, og så lad den falde ned. Og så sådan prøver man sig. Jeg kommer længere ned. Jeg kommer længere ned. Og sådan kan man tage det. Gentag det. Og velkommen. Helt ned, uden støtte. Prøv at squat med ansigt mod os, hvor for at se vinklen. Lidt anderledes. Hvis jeg kommer herind og mobiliserer sådan her, og kommer ned, vil det i de fleste tilfælde gå fint. Ikke? Hvis du kommer ned og sidder for eksempel der, og op igen. Det vil som regel gå fint. Men hvis jeg stabiliserer på femur og roterer med en hånd, og så siger jeg, kom ned. Og det her, den er bedre i vægtbærende. Ikke? Altså det? Ja, kom ned igen. Den her, den mobiliserer det, så der er fuld. Hvad synes du? Nemmere at komme op og ned nu. Okay, så det og kan vi måske. Også aftale. Ja, og så gå ud og tage trapperne for at komme til. Beløb? Okay. Er der noget, der generer? Overhovedet ikke. Nej, så vil vi gerne lige tage et klip, mens du løber op og ned ad trapperne, hvis du går ud og tager. Jeg skal også have fotografen, der kunne løbe lidt. Igen. Nå, for at sige. Fortæl, hvad du mærker. Altså, jeg mærker forsigtighed i knæet, men der er ikke nogen gener eller smerter. Vil du normalt løbe op og ned ad trappen? Nej. Okay.